dog din cykel. Min bil er lige brændt sammen, og min bror han skal giftes lige om lidt oppe i kirken. Jamen... Må jeg ikke nok? Jeg stiller cyklen lige op ved kirken. Du kan bare hente den. Jamen, så tag den. Tak. Bare stille ved kirken. Ja, ja. Skulle der ikke være bryllup i dag? Nej. Jeg kan ikke huske, hvornår der har været bryllup her sidst. Sidste gang blev det aflyst. Okay. Gommens søster døde i en bilulykke på vej herhen. Okay, men tak for hjælp. Så. Ja, hej, jeg hedder Emil. Jeg skulle høre, om det her det er Hittegodskontoret. Nå, det er det. Fint. Du skal høre det, fordi jeg har mistet min grå cykel. Jeg vil høre, om I har fået nogen meddelelse på, at den er kommet ind, eller noget. Okay, du siger, at den står på en adresse. Okay, kan jeg få den? Så kunne jeg måske gå over og hente den. Hej. Hej, jeg hedder Emil. Jeg har mistet min cykel, og du skulle egentlig gerne have fundet den. Ja, det har jeg. Vil du ikke med ind og have en kop kaffe? Jo, mange tak. Du kan bare sætte dig, så kommer jeg lige med kaffen. Mange tak. Det er min datter. Hun døde desværre for 2 måneder siden. Jamen, det kan jo ikke passe. Det var hende, der lånte en cykel. Hendes bil var brændt sammen. Hun skulle til bryllup hos sin bror, så hun skulle skynde sig helt vildt meget. Så lånte jeg hende en cykel. Hun skulle stille ved kirken, men da jeg kom op, der var hverken bryllup eller cykel. Det eneste, der var tilbage, det var hendes trøje, som hang på lågen. Her, du vil lige få hendes navn. Så kan du selv finde hendes gravsted op på kirkegården.